sådan der. Ja. Jeg har set nogle spil det før, så jeg ved godt, hvad det handler om. Og jeg skal i gang. Først og fremmest lige der en sig der. Samle den her op. Sætte den der. Jeg har ingen idé om, hvad de hedder. Det er de min quest-bog. Ja, her der kan jeg få fat i det noget basic stuff. Og jeg har det. Og ja. Se, nu har jeg fået dem. Jeg kan den her. Og jeg har fået det. Placerer den der. Placerer den der. Den der. Og så herind. Og så skal jeg gøre sådan her. For at kunne overleve. Jeg spiller The Beast. Crash Landing. Og jeg er strandet. Det var ikke meningen. Det var seriøst ikke meningen. Men der er dust på denne planet. Altså, der er kun dust. Ja, der er en verden af dust. Det kan vi leve med. Ja. En verden af dust. Altså det meste af det. Ja, det vil jeg sige. Jeg har set et spil der før. Det er en ting. Så det her. Jeg skal bruge rigtig meget af det her. Jeg har spillet det før. Øj. Hvad var det nu? Det var... Jeg glemmer helt ud, hvad jeg vil sige. Det er rigtig... Det er det. Det er rigtig irriterende. Jeg er helt glemt, hvad jeg vil sige. Ja, og jeg har ingen idé om, hvad jeg skal sige. Nej. Udover at det er rigtig svært. Modpap. Ja, og... Nu ved jeg alt det, hvad jeg skal sige. Ja, og det burde være noget til at starte ud med. Og sådan her. Hvorfor jeg bygger vægge er, fordi jeg ved, der er masser af monstre, der spawner, når det er net. Jeg mener, her. Der er her vis af monstre. Jeg ved ikke, hvor mange her der er præcis, men jeg ved, at der vil kunne være mange her. Ja. Og hvis der er et spil, vi har til at spille, så og I skriver det i kommentarerne. Der er ikke sådan nogen særlig stor chance for, at jeg ser jeres kommentarer. Jeg kan ikke læse. Og jeg ved sådan set ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Ja. Det ved jeg ikke rigtigt. Nej. Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg har ingen idé. Ingen idé.
Men det kan godt være, at der er et tidspunkt, hvor jeg ikke rigtig siger noget. Det er ikke min fejl, hvis det der kommer det. Hvorfor gør det? Sådan der. Dygtig. Ja. Vær dygtig. Eller det ved jeg ikke. Det er mærkeligt. Jeg vil gerne være mærkelig. Mærkelig er godt. Mærkelig er godt. Ja, det er det. Ja. Ja. Hvad er det? Jeg begynder at blive i tvivl. Ja, jeg er lidt i tvivl. Mærkeligt godt. Eller dårligt. Nå, nu skal jeg ind. Okay. Sådan der. Og ja, det skal jeg også have med. Ja. Okay. Og jeg kan ikke huske hvad nu? Nå, men nu vil jeg gøre noget kedeligt. Ja. Jeg tager den her. Ja. Hvorfor kan jeg aldrig huske, hvad jeg vil sige? Men i hvert fald, nu vil jeg gøre det her. Hvad? Nå ja. Sådan der. Og den. Og den. Og her. Her. Vi skal bruge det her. Ja. Det skal stå der, og den skal stå der. Okay. Sådan der. Ja. Den her. Nå ja. Sådan der. Ja, og så skal den stå der. Sådan. Kom du. Sådan der. Ja. Hvad er det? Og den her episode er snart ved at være slut. Ja. Vi har ikke rigtig noget at gøre så meget, men hvad så? Stadig. Ja, stadig. Ja. Ja. Og I kommer nok til at sige mig ja. Ja, mange gange i hele tiden. Ja, det gør I. Ja. Så skal jeg bare bruge det her. Ja. Ja, så går jeg herind. Herind. Nå ja. Tager 2 af dem her. Og har brug for sådan en her. Ja. Stiller den der. Ja. Og min needle gun, den er vigtig. Ja, det er vigtigt, at der lavet sin needle gun. Og så den her. Og ind med det her. Sætter det der.
og gør sådan her. Og det vil så ses i næste episode af Queensland.